Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Nature's Beauty modpack her. Jeg er ude og lede efter den der skeletspawner, som vi fandt for nogle afsnit siden. Jeg har taget min bog i hånden her. Jeg kunne ikke finde op til den sådan anormale vej, eller hvad man skal sige. Se, jeg husker 33, vi er alt for højt op. Jeg husker, der var nede omkring 20 eller sådan noget. Så hvis nu går den her vej, så burde vi vel finde den. Så hvis jeg lige tager den her i den anden hånd. Og så zoomer helt ind. Jeg ser, så er den her hen et eller andet sted. Den kan vi ikke mene med. Vi skal lidt nedad. Se om vi kan finde den. Der er den. Okay. Godt. Er der nogen bad guys i nærheden? Det ser ikke sådan ud. Okay. Så lad os tage den med hjem. Tage en af dem her, vi har brugt før. Og så... Joink! Og så putter vi den tilbage igen. Okay. Og så skal jeg se, om jeg kan finde ud herfra. Jeg har fundet lidt gode ting og sådan, men ellers så tror jeg bare, at vi skal se, om jeg kan komme ud igen. Jeg kunne ikke finde ud sidste gang. Så chancen for at have det nu, det er heller ikke så stor. Se, vi bor derovre. Vi kan sådan set lave en tunnel derovre, men det tror jeg ikke, jeg gider. Jeg tror bare, jeg graver mig ud herindefra. Så ja, det vil jeg lige gøre, og så ses vi, når jeg kommer hjem herfra. Jeg vil grave mig ud hernede fra den her hule her. Og så har jeg lagt mærke til, at nu kan jeg se min ånde igen. Og det er fordi, vi er kommet op. Se, ja, 88. Det er problemet med at mine i en, hvad hedder sådan en extreme biome, eller hvad den hedder. Okay, lad os bare gøre det her. Så det har ikke noget at gøre med, hvilken biome der er i. Det synes jeg har noget at gøre med, hvor højt oppe i verden du er. Altså hvor, din y-koordinat. Jeg ved godt, man ikke skal mine lige op, men efter fordi jeg glemte at sætte en fakkel. Sådan, så kan vi komme ud. Hold det op. Men jeg har fundet nogle gode ting. Jeg har fundet nogle ting, jeg ledte efter. Sådan. Og hvor så vores hjem henne? Nu er simpelthen det derovre. Men lad os prøve at kigge i bogen. Det er derovre. Jeg kunne rent faktisk genkende noget. Jeg har fundet nogle gode ting. Jeg har fundet nogle diamanter og lapis. Men jeg fandt et ekstra skeleton skull. Det var rigtig fedt. Det var faktisk noget, der gik derned af. Og noget gunpowder også. Fordi jeg skal bruge... det var godt. Vi ikke faldt den vej ned. Jeg skal bruge noget TNT. Jo, som I måske kan huske. Og for at lave TNT, så skal man jo have gunpowder. Og jeg har ikke rigtig noget. Jeg tror, jeg har 2 eller 3 eller sådan noget. Så jeg har faktisk forsøgt at slå creepers ihjel, jeg har mødt. Så jeg tror lige, ved nu her, mens det er nat og på vej hjem, så vil jeg ligesom ikke kan slå nogle flere af dem ihjel. Forhåbentlig uden, at de mortificerer mig til at dø af det. Fordi vi skal bruge... Se, vi skal bruge 15 gunpowder. Jeg tror, jeg har 2. Og jeg har desværre ikke fået sat... hvad hedder det... looting på det her svær endnu. Det skal jeg selvfølgelig have gjort. Og det kan vi også gøre. Fordi jeg har fundet en løsning på vores læderproblem, tror jeg. Det kan vi lige kigge på, når vi kommer hjem. 11. Okay, jeg fortsætter hjemme af at slå creepers ihjel undervejs. Jeg synes, jeg så en. Der er en. Okay. Så er vi hjemme igen. Jeg var også ude og hente noget sand her. Der var noget ikke så langt væk, så det var fint nok. Se, vi skal have sand i et kryds på nær midten. Og så skal vi have gunpowder i de andre steder. Og det her var lige nøjagtigt til 3 her. Det var fantastisk. Så skal vi have noget lapis. Så skal de der bøger. Og så var det 3 TNT og sådan der. Så kan vi få Sweeping Edge. Yay. Og det kostede næsten alle mine levels. Det er okay. Så har vi simpelthen Sweeping Edge på den her. Og det burde gøre, at vi kan, at vi kan ramme alle monsterne på en gang. Så skal vi bruge dem her til... looting, det er rigtigt. Nu har vi 3 af dem, så kan vi også få looting 3 på mit svær. Okay, så dem putter vi herind. Godt. Så det, jeg ville... det, jeg fandt ud af, det var, hvis vi går herind, så kan vi rent faktisk se... jeg ved ikke, hvad det der er. Men der var noget herinde, så man kan finde det. Vi kan simpelthen købe nogle bestemte ting. Hallo? Det er måske ikke den her. No, jeg har kigget forkert. Jeg så det et eller andet sted. Har vi været... Jeg tror, vi har været det hele igennem nu, har vi ikke? Det tror jeg, vi har. Okay. Fordi jeg tog den her U. Og så... det er den her market her. Okay, så der skal vi have rød uld og en emerald og noget træ. Okay, okay.
Sådan, og så skal vi have træ. Sådan. Og så skal vi have en market. Den der. Ja, sådan. Okay, væk med dig igen. Så kan vi sætte den der. Aha, fordi herinde kan vi nemlig købe bier. Der skal vi ikke have name tags. Colleeds, rabbit, wolf, ocelot, llama, horse, chicken, cow. Se lige her. To køer har jeg lige købt. Det var det, der var hele vores problem. Det var, at vi havde ikke adgang til køer. Har jeg noget... jeg har ikke nogen seeds, men vi har nogle af dem her, så vi kan lige... se, hvis vi nu bone miller noget... Hvis vi kan hoe... Okay, lad os lige tage to jern. Sådan, og to pinde. Så lad os lige lave en hoe. Sådan. Vi kan vel egentlig bare gøre det herinde. Det behøver sikkert være udenfor. Jeg slog en enderman ihjel, der havde en græsblok i hænderne. Så får du græsblokken. Det er jo rigtig fedt. Godt. Vi kan bare sætte den herinde. Det er ligegyldigt. Så kan vi... vi skal lige have en seed. Lagspark. Okay. Dem har lige vokset op. Yay. For ting. Okay, lad os finde en seed. Bare en almindelig seed. Du får alle mulige skrald. Jeg vil bare have en almindelig seed. Der var en. Godt. Tomato, chili peppers. Nej, tak. Lad os se, om vi kan gøre det her så. Så vi tager den der, og den der. Og så kan vi have plants. Og så kan vi lige lave det her om til dem her. Kan jeg så ikke bare? Jo, så kan jeg nemlig bare stå her og gøre således. Og så kan vi få masser af wheat. Det var nemlig lige nøjagtigt det, vi skulle. Godt. Det vil jeg gøre off-cam. Så skal vi lave en eller anden form for indhegning til de her køer. Fordi når jeg nu kan få masser af køer, så kan jeg få masser af... så kan jeg få masser af leather. Hvis nu lige laver en lille en herude. Jeg laver lige noget fence, og så kan vi lige... har vi noget... Jeg tror ikke, jeg har noget fence. Nej. Okay, jeg laver noget fence, og så spawner vi køerne og finder noget. Så har jeg fået gjort lidt klar her. Jeg har kørt alle de der bone meal igennem, så vi har fået masser af hvede. Så har jeg lavet en lille indhegning her med tæppe på, så kan du hoppe over ved de der fences. Men det kan dyr ikke finde ud af, så de kan stadig ikke komme ud. Så lad os prøve at se, om vi får voksne køer, eller... What? De sagde moo, og så forsvandt de. Det er nok, fordi det er vanillakøer. Jamen, det er da fusk helt vildt. Prøv lige at vente. Cow... Nej, chicken den anden vej. Har vi nogle almindelige køer? Skal vi så have heste? Okay, så har vi saplings. Okay, så er der lamaer. Det kan være lamaer, de... det kan være, de dropper også... hvad hedder det? De dropper også læder. Det er den her, vi skal gøre sådan. Skal vi... Skal vi... Okay, jeg sælger lige dem her. Nu har jeg købt en hest. Hesten duede. Okay, og den ved jeg kan slå ihjel, og så får jeg læder fra den. Specielt hvis vi har looting på. Så skal jeg bare have købt en hest mere. Den kostede 12 eller 15 eller sådan noget. Jeg har ikke nok emeralds. Fordi jeg brændte jo 24 på de der to køer, der ikke fungerede. Det var da også noget fusk og snyd. Spil. Ikke med det der. Okay, jamen, så må jeg jo få noget mere rotten flesh herfra. Jeg skal op og få... har jeg egentlig noget af den her? Vi skal sætte den der, vi skal prøve at sætte den her skeletspawner ind. Hup. Okay. Det skal nok blive sjovt. Sådan. Og så kan vi se, om vi kan sætte den. Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke? Nej! Der. Okay, og så ud. Løb ud. Okay. Og så lugter igen. Okay. Der var ikke andet her i, var der? Hvad blev der i den, når den er der? Okay. Så må jeg se, om jeg kan få om jeg kan få lavet noget mere. Vi skal have mere rotten flesh, så vi har flere emeralds, så vi kan købe en hest mere. Og jeg tror, for at breed heste, så skal vi have golden carrots. Jeg har rimelig meget guld, men ellers så må jeg jo se, om jeg kan få fat i guld på en eller anden måde, hvis det er.
Eller så må vi nedad og lave en guldfarm på et tidspunkt. Det ved jeg ikke. Men nu vil jeg lige stå her lidt, og så kan vi prøve at gå ned og bruge vores sweeping edge sammen her lige om lidt. Okay, nu er det gået 5 minutter eller noget. Lad os prøve at se. Hold da op. Vi skal op til level 30, så vi kan få looting på sværd. Så lad os sige 30. Hvordan kom jeg op til 30 så hurtigt? Fordi jeg slår så mange ihjel på en gang. Er der XP heromme? Det er der ikke. Jeg har fundet ud af, hvorfor de ryger ud nogle gange, de der små. Det er, når du myrder de der høns der, så de små gutter der, de glitcher ud, ligesom ham der. Au, lad være. Nej, så er det lige meget en bølle. Og så kommer de ud på den der måde. Så lad os prøve at tage vores dem her. Noget lapis og en bog. Dem har jeg på mig. Okay, sådan. Og så put det der ind, og så kan vi få looting 3. Okay. Og hvad koster det at putte på mit svær? Jeg burde også putte unbreaking på det, men jeg kan også købe mending faktisk, så vi kan bare putte mending på det. Så det koster 7 levels. Lad os lige heal. Og så se om de der, de giver mig 7 levels. Det var godt nok hurtigt, vi kom op til 30. Lad I mærke til, hvor hurtigt jeg samlede XP'en op. Nå, men så står man der og plinger længere i, jeg ved ikke hvor lang tid. Level 8, glimrende. Så. Sådan, looting 3. Og vi har ikke fået ret meget rotten flesh, men det kan være. Ja, okay, nu får vi så også alle de der drops fra, fra skeletterne. Så får vi nogle... Det kan være, at vi faktisk skal lave en bue, og så enchant den, så jeg kan bruge nogle pile. Jeg kan også købe en finish, så den er ikke ret dyr. Nå, men tilbage med mig og AFK lidt mere, så vi kan få lidt flere XP's. Jeg har lige myrdet de monster, der var herinde. Og nu ligger der læder herinde. Hvorfor ligger der læder derinde? Jeg brokker mig ikke. Det er fedt. Men jeg har ingen anelse om, hvor kommer læder fra? Ja. Skræmmende lyd. Jeg ved ikke, hvor læder kommer fra. Hvor kommer det fra? Det kan være, vi skal... Når vi får nok læder, så skal vi nok lave en almindelig... Nej, det er ikke det, jeg vil. Så skal vi nok lave en almindelig... En almindelig enchantment setup, så vi kan se, hvad for nogle enchants vi kan få, ud over dem, vi bare sådan kan få herinde. Jeg synes, jeg vil rigtig gerne have... Hvor var det? Unbreaking. Den var her et eller andet sted. Det er en skam, man ikke kan slå dem op. Jeg kan ikke slå de her bøger op. Jeg er nødt til at kigge herinde hver gang. Knockback. Unbreaking, der er looting. Den har vi fået. Sweet match har vi fået. Efficiency, det skal vi have på vores hakke og ting. Silk Touch kunne også være fedt at få. Den der. Slime Balls. Kan vi få dem på nogen måde? Slime Balls. Udover at... nej, sådan der. Vi kan få dem fra Jellyfish. Og så selvfølgelig fra Slimes. Okay. Lad os se, hvor meget af det her har vi. Har vi nok? Der er en læder mere. Det er meget mystisk. Jeg sælger lige det der kørende hest, og så må vi se, om vi kan breed dem. Sådan. En hest. Hvad kostede chicken lama? Den koster 12. Okay, det mindste så husker den dem her. Så hvis jeg går ind i den her nu, så husker den, at den står på, på rotten flesh. Så det er godt. Lad os lige gå over og få den her sat her ind i. Hej, har en legekammerat til dig. Værsgo. Nej, var I fine sammen. Okay. Så skal vi have whoop, carrots, der havde vi herover. Lad os prøve at tage 2. Og guld, det har vi herinde. Jeg har også fundet nogle golden apples i kiste, jeg har fundet rundt omkring. Så skal vi lave dem her om til nuggets, hvis jeg husker korrekt. Er det ikke sådan her? Golden carrots, okay. Så de er ikke så dyre. En guld, så kan jeg lave sådan en her. Så dig og dig. Nej. Vil I ikke? Det vil I ikke. Hvad er det så, de skal have? Skal vi, det kan være, vi skal tæmme dem først. Hvis jeg nu prøver at hoppe på ham her. Skal de være tæmmet først, før man kan breed dem? Det ved jeg faktisk ikke. Okay, så den der er i hvert fald tæmmet. Shift, sådan. Den her. Og der igen. Hold op med at smide mig. Bølle. Nej. Elsk mig! Eller noget. Nope. Han bliver ved med at smide mig. Kom så. Jeg kan give ham weed sådan her. Og så kan man hoppe på ham, og så plejer det at hjælpe lidt. Sådan. Okay, nu er de begge to tæmmet.
Så lad os prøve at lave nogle flere golden carrots. Så skal vi bruge to mere af dem der. Heldigvis er den her modpack, der er det her med, at du kan scrolle på hjulet for at få items fra dit inventory fra et sted til et andet. Okay. Jeg er sikker på, at det er dem her, man skal bruge. Hvis det er golden apple, så bliver det noget dyrt. Dig. E. Nej, shift. Og dig. Okay. Kom så. Ja! Yeah! Godt. Så det er ikke så dyrt. Og han vokser op om noget tid. I kan se derop tid. Hvis jeg giver ham, når jeg giver ham weed, så kan I se, hvordan hans tid den ræser afsted. Okay. Fedt, fedt, fedt. Så fik vi i hvert fald mulighed for at få det der. Godt nok. Okay, jeg er ude i verden for at kigge mig om. Og nu så jeg lige, der var nogle heste her. Så nu kan vi lige teste, hvad det giver, når vi har looting på sværd. Jeg ser, det giver læder. Jeg lagde mærke til i min mobfarm der, hvor der var læder. Der var faktisk også kød. Altså kød fra en ko. Så jeg ved ikke, hvordan det kom der ind. Jeg ved ikke, om det er de to køer, jeg spawnede, der er røgnet op i farm. Jeg har ingen anelse om, hvad der er sket. Hvis der er nogen af jer, der ved, hvad der er sket, så må I meget gerne fortælle mig det. Hvad er nu det her? Se, hvor vi er henne. Vi er hernede. Hvad tror I, det her er for noget? Selv. Åh, der er en kiste. Er den? Den ser ikke trapped ud. Den er tom. Har jeg været her? Jeg ved ikke, om jeg har været her. Nå, jeg løber bare videre. Jeg vil se, om jeg kan finde et eller andet interessant. En ørken vil måske være fedt at få fat i noget sand. Jeg havde ikke rigtig... Der var en lille smule der ved siden af min base. Men det var sådan set det. Ellers så er jeg bare sådan ude for at kigge mig omkring. Se om vi kan finde noget læder et eller andet sted. Hvis der er nogle køer samlet af det her op, så skal vi bruge til at lave nogle bookshelves. Jeg har plantet en lille reed farm, men hvis nu bare kan løbe rundt og samle op efterhånden, som jeg møder det. Hov, der var tog kun den ene af dem. Er det? Så ja. Jeg kigger mig omkring. Det er altid spændende. Jeg ved, hvad det deroppe er. Jeg stoppede lige derhen for at mine noget obsidian. Der var en lava pool, jeg hældte noget vand på. Og så jeg det her. Det ligner en kirke eller et eller andet. Der står en creeper der. Lad os lige holde lidt afstand til ham. Vi vil gerne slå ham ihjel, men nu skal jeg nogle flere af dem her. Jeg er lidt langt væk hjemmefra, så jeg ved ikke, hvornår jeg finder noget mad næste gang. Au! Ja. Hop! Nej! Okay, verdens ringeste svær. Måske er det brugeren. Sådan. Okay. Jeg tog min... Oh, der er også en lavefugl. Min bue med, men jeg glemte selvfølgelig at tage pile med. Så hjælper det ikke så meget. Hej, smadrekop. Thwackle. Det er sådan en splosh. Det er nogle sjove lyde, den skriver. Hvad er det herovre? Hvis vi nu kunne finde en village, for eksempel, med et library i, så det ville være rigtig fedt. Nu skal du ikke springe mit gunpowder i stykker, hører du? Og jeg glæder mig til at få noget sharpness på den her. I det hele taget til at få et rigtigt enchantment setup. Jeg tror bare, det er en af de der bunker af træ, jeg har fundet nogle tidligere også. Det her, det ligner en lille village af et eller andet type. Der er hul der. Er der en dør her et eller andet sted? Hallo? Der er også en village sti herom. Her er en dør. Der er en vagt. Han beskytter huset. Sådan. Lad os gå ind og se, hvad der er herinde. Okay. Luk døren. Der er pistons. Der er håndtag. What? Hvorfor? Er der noget af dem her? Hvorfor er de bagved tremmer? Er der noget bagved dem? Er det ud til? Okay. Så vi har... Er det her bare helt almindeligt? Det er måske bare kul. Det var da weird. Var det her ikke... Nej, det her det er jo huset. Vi har ikke været over at kigge i kirken endnu. Det kan være, at det skal forestille sig en knærække eller sådan noget. Der er nogle pistons her. Uhu. Okay. Den der gider vi ikke have. Det der er ligegyldigt. Vi vil gerne have det der. Sådan. Så kan vi nu bruge det til at reparere det her. Okay. Lad os spise dem her. Jeg har taget den her med, så kan vi bare læse det hele dagen i efterhånden, så vi får det. Så må jeg sortere i det, når jeg kommer hjem. Lad os prøve at se. Okay, det vil være dag.
Lad os lige tjekke, hvad det her rå, det er. Jeg tror bare, det er sådan en bunke træ. Ja, det ligner det. Okay, lad os se, hvad der er inde i den her kirke her. Det ser interessant ud. Så vi kan komme ind i den på en eller anden måde. Der er ikke nogen indgang derovre. Var der en herovre? Det så jeg ikke. Det ser ud som om, der skulle være en indgang der. Hvad med for enden? Nej, her er en lille dør. Hallo? Okay. Papir, det vil vi gerne have. Og ingenting. Ej, jeg troede lige, der var masser af bookshelves rundt om. Men her er flere kister. Ingenting. Ingenting. Vi tager det der med hjem. Joink. Fordi det skal vi have brug til et almindeligt enchantment setup. Ah, sneaky kister. Nå, det var måske dem, jeg kiggede lige før. Der kan man bare se. Er der flere sneaky kister heroppe? Eller er det bare et udkigstårn? Det ser ud til, at det bare er et udkigstårn. Hvad med de her blokke her? Det er bare dobbelt half slabs. Okay. Bliver de så til almindelige... Ja, nej, se. Det er en speciel slab, den der stone slab. Det var der engang også i Vanilla Minecraft, men det er fjernet igen. Der er noget mere skovbrænd der, og der er skovbrænd over det hele. Okay. Er det der? Nej, det er bare en bakke. Nå, men jeg må lede videre jo. Kan I huske, vi fandt en af de her huse her på et tidspunkt? Der er ikke rigtig noget herinde. Der er nogle kister med nogle... cobwebs i. Og så fandt jeg de der bøger. De er sådan nogle, der var named igen. Som jeg ikke kunne bruge tidligere. Men jeg tror, jeg kan bruge dem, når jeg laver bookshelves. Så det er måske okay. Men noget, jeg lige lægger mærke til, nu jeg er her. Det er faktisk, at der er noget herinde, vi mangler. Så, ja, gå ind ad døren. Der er glowstone. Og det skulle vi bruge til et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad det var. Der var nogle... der var et eller andet, vi kunne lave. Energy upgrade, det er ligegyldigt. XP upgrade. Så skal vi stadigvæk have slimes. Og anti-block. Ja, jeg tror det var til... Jeg tror det var til de der XP haløjser der. Så jeg tror lige, jeg tager noget af det, der er herinde, hvis jeg skal komme til noget af det. Eller så må vi ind i... så må vi i Nether på et tidspunkt. Og hente noget af det. Men nu er det jo lige her, så... Der står også de her, der er de her hoveder af Steve. Hvis man kan få hoveder fra spillere og sådan noget. Der er de her. Og jeg samler en af dem op, og vi kan ikke rigtig bruge dem til noget. Vi kan lave de der Valentine's Block. Eller vi kan lave Curse of Binding og Vanishing. Og det er en forfærdelig curse, så den skal vi ikke have. Hvorfor er der en Obsidian Block her? Er der noget der? Det er nemmere at få hernede. Jamen, så tager jeg det bare hernede. Okay. Og så når det er dag, så løber jeg videre. Jeg fandt den her igen. Eller en mantel. Der er en, der forestår, at det er sikkert et kæmpe kranie. Og det tror jeg, vedkommende har ret i. Nu har jeg så markeret den her. Giant Skull. Hvor er vi henne? Hvor er mit hus? Ja, der. Og jeg har været langt omkring hele vejen dernede deroppe. Jeg tror, jeg er på vej hjem af nu. Jeg vil se, om jeg ikke kunne finde en village eller et eller andet. Jeg har ingenting fundet. Jeg har vist jer det, jeg har fundet. Ellers ikke. Så har jeg fundet en ko her og der. Og nogle af de der tyre, som angriber, når jeg slår på dem. Det var lige ved at koste mig livet, fordi det havde jeg glemt, den gjorde. Og så da jeg slog på den, så fik jeg en lag spike. Og da jeg så kunne spille igen, så havde jeg næsten ikke mere liv tilbage. Vi skal også have fat i nogle slimes. Nej, det er lige på en dag, så jeg gider ikke at vente her, til det bliver nat. Fordi de spawner i swamp biome som natten. Så jeg vil bare løbe videre rundt her. Jeg håber virkelig på at finde en village. Det kan være, vi kan få noget godt fra den. Eller nogle af de der. Vi fandt sådan en mineshaft. Kan I huske sådan en, der gik ned, hvor der var nogle kister i? Det er altid spændende at finde kister. Okay, så er vi hernede. Okay. Lad mig ud. Nu vi snakkede om den, så fandt jeg en lige her. Jeg troede, det var den, jeg havde været nede i, men det tror jeg ikke, det er. Jeg er ret sikker på, at jeg ville have taget det her. Name tags. Projectile protection. Golden apples. Så er der garanteret nøjagtigt det samme i den her nede. Ja.
Er det også Protect All Protection? Jeps. Hvorfor putter de nøjagtigt det samme i begge to? Det forstår jeg ikke. Nå. Ja, yeah, well. Det var godt at finde en mere i hvert fald. Ikke særlig godt loot, men det er sådan, det går. Hvor er vi henne? Vi er på vej den der vej nedad. Okay. Og her hjem. Kære hjem. Der er noget at tænke på med de her heste her. Jeg kom til at tænke på det, mens jeg var ude og omkring. Og det er jo, at jeg kan kun breed de heste. Så i et eller andet flyve for... What? Åh, det var en fugl. Jeg blev helt paf. Jeg kan kun breed de heste, der er tamme, eller hvad man skal sige. Hvad for en grå brun? Har I ikke... Hallo? Hvorfor vil de ikke... De vil ikke lave whoopee. Er det fordi, der ikke er gået 5 minutter? Jeg har godt nok været væk i lang tid, men det her område har nok ikke været loaded. Nå, pyt med det. Jeg kan kun breede dem. Det vil sige, hver gang jeg har breedet en, så skal jeg... så skal jeg tæmme den først. Jeg har ikke flere knogler. Havde jeg ikke nogen... Jeg havde noget her. Jeg vil nemlig lige se, om jeg kan lave de her... Jeg har fået nogle flere af de her pineapples, og de er geniale mad. Og hvis jeg nu kunne... Sådan... Kan jeg få dem her til at vokse op? Skal jeg så plante den? Kan jeg putte den der i den offhand, måske? Og så, okay, jeg holder højre knap nede, og så når den er voksen, så trykker jeg bare en gang på venstre knap. Det er genialt, det her. Det her, det er min mad fremover. Fordi, prøv at se, de her bær, jeg går og spiser, det giver én mad, og så 2,5 saturation. Hvor de her, de giver 4,5 mad og 5,5 saturation. Det er genialt, det her. Det skal vi til at spise fremover. Okay, nu skal jeg pakke ud, og så ved jeg ikke, om vi når med i dag. Dem vil I se. Prøv lige at se her. Se. Prøv at se, når jeg kigger på den her. Se, hvad der står oppe i højre hjørne. Frisian Bull. Hvorfor spawner der tyre inde i den her farm? Det er derfor, vi får læder en gang imellem. Men hvorfor? Har ingen anelse om. Det er meget syret. Væk med dig. Nej, væk med dig, så der ligger en kartoffel. Det gør ikke noget. Sådan der. Får vi noget læder? Det burde vi have fået her. Et eller andet. Der var læder. Og så er der sikkert kød den der. Ja, okay. Lad os se. Sådan der. Jeg er næsten op på at have nok af de her... de her bookcases. Jeg skal bare lige have min sugarcane til at vokse op. Og så havde vi i... Hvad har jeg gjort? Jeg har sat en kiste mere op her. Forsøgte at røde lidt op i det her. Havde vi ikke et ekstra? Der er en crafting table. Eller hvad hedder det? Enchantment table. Så skal vi sætte det op. Jeg har lavet en bookshelf. Hvad gjorde jeg af træ her? Se, hvor mange kan vi lave nu? Vi kan næsten lave nok... Okay, så har vi 10. Så skal vi bare lave et par stykker mere. Og så, vi skal op på 15 jo. 6, vi har næsten nok. Og jeg har breedet dem her et par gange mere. Jeg tror ikke, det her er en holdbar løsning, fordi jeg kan ikke... Jeg spilder mine golden carrots, hver jeg prøver at breed dem. Og så, hvis ikke de er tamed, og så skal jeg gå rundt til hver enkelt af dem, og de ligner hinanden, og jeg kan ikke finde ud af, hvad nogen der er tamed, og hvad nogen der ikke er tamed, og... Ja, så det er, det er ikke en holdbar løsning, det der. Nej. Okay. Jeg prøver lige at få det sidste samlet her. Og så kan vi se, om vi kan lave det der enchantment setup, og se, om vi kan få det til at fungere. Så jeg skal vælge om lidt. Det er altså syret, at de her kører i spawner herinde. Jeg brokker mig over det, fordi jeg får... jeg får læder ud af det. Det er godt nok. Det er i hvert fald en måde at få det på. Jeg har ingen anelse om, at det fungerer på den måde. Så jeg har lavet lidt siden sidst. Jeg har gjort et område klar herovre. Hov, hej. Kan du lige stå... Wow, hej. Og du er fuld gold. Næh, lad være. Sådan. Vi skal lige... Sådan, okay.
Og så lad os putte ting fra os, vi ikke skal have sådan der. Og der kommer stadigvæk ting ind her, det er fedt. 13 læder. Okay, fedt. Så jeg behøver ikke engang at myrde min heste. Jeg tror også, jeg bliver nødt til at myrde min heste. For at få nok læder. Okay, cool. Lad os putte det her væk, fordi jeg har faktisk craftet det sidste. Jeg brugte det sidste af mit læder til at lave bøger. Men nu kan vi jo så... Så jeg har høstet derude. Jeg lod det vokse op, og så kunne vi nemlig høste det. Sådan der. Jeg skal også have lavet den her mobfarm om på et tidspunkt, fordi det er træls, jeg skal gå derop og stå og vente og så ned og slå ihjel. Så, lad os se. Vi skal have de der to ting med, og så noget lupis her. Og så siger vi 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Så skal vi have vores krafte enchantment bord der. Og så skal vi... sådan. Og så kan vi stille den sidste... Og skal vi stille den hen? Stille den der. Ja, vi skal nok ikke have om ret meget. De her vines her. Jeg har fjernet så mange vines, de kommer bare igen. Nå, lad os prøve at se. Kan vi få her? Efficiency 4. Okay, det var godt. Det vil vi gerne have. Hvad kan vi få på en bog? Power 4. Hvad med den her? Kan jeg craft unbreaking? Og fortune og efficiency. Fedt. Okay, det var godt. Hvad kan vi så få nu? Fortune 2. Nej. Lad os prøve at se, hvis vi laver et diamantsvær mere. Har vi ikke? Jo, vi har masser af diamanter. Det kan også være, at vi skal lave noget diamantarmor på et tidspunkt. Pinde. Sådan. Bob. Jeg har først fundet ud af, hvor jeg får alle de der grape seeds fra. Det er, når jeg smadrer de der vines der. Så dropper de grapes. Det er åbenbart grapevines, eller hvad det hedder. Hvad kan vi få på den her unbreaking? Og smite. Okay. Det er ikke så godt. Jeg vil gerne have unbreaking, men jeg vil ikke have smite. Chant. Der er ikke noget, der hedder uncrafting, eller unenchant, eller noget som helst. Nej, det er der ikke. Okay, det var ikke så fedt. Det er måske meget godt, hvis vi skal slås mod Witherbossen, eller hvad han hedder. Så kunne det måske være meget fedt. Men yes, sådan. Vi har fået til nogle ting gjort i dag, synes jeg. Sådan, lad os få den der puttet derned. Jeg skal også have enchantet min, min bue. Og så skal jeg have lavet nogle... Jeg skal selvfølgelig have sharpness 5 på den der. Jeg har for øvrigt lavet en bog her, lad os prøve at se. Efficiency. Hvis du skal lave en efficiency 4 bog, så koster det 40 levels. Og hvis du skal lave en sharpness 5 bog, så koster det 50 levels. Så efficiency, fortune, efficiency 4. Lad os bare putte det der på. Sådan. Godt. Og så se, hvad var det mending den kostede? Der var mending herinde. Hvor var den var henne? Hernede. Se, vi koster endstone. Så skal vi simpelthen til end. Er der nogen... er der nogen anden måde at få endstone på? Nej, det er der ikke. Jeg kan chisel det, jeg kan bruge til det. Ja, nej, du skal til end for at hente det. Okay, det er fair nok. Men jeg vil simpelthen stoppe for i dag. Tak fordi du så med. Jeg håber, du kunne lide videoen. Hvis du kunne, så ved du, hvad du kunne gøre. Og så ses vi næste gang. Pas på dig selv og dem, du holder af. Hej hej.